I modlys af Ole Irenæus Wiiröd. Der stod du i modlys og så ud, som du havde en glorie, der duftede af dild og sikorie, og alle farver var i pastel, som om du havde bestilt dem selv. Du lignede en gudinde. Måske er du det, hvad ved jeg. Jeg føler blot dybt herinde, at du mageligt kunne herske for mig. Jeg kunne kun se dig i profil. Omrids så jeg former og buer, umulige kurver. Du var så gracil. Jeg kunne have set på dig i dage, uger. Dog samtidig var du så sårbart fragil, at jeg frygtede, at blot mit blik i et nu kunne slå dig i tu. Hvorfor du ikke lettet fra jorden, forstår jeg ikke. Så fnuglet stod du for mine blikke, så fin og urørlig som perlemoren, som skum på vandet, blot iblandet et stænk af safran, et drys af mandler. Det var et syn, der alting forvandler, i alle fald mig. Jeg blev en anden, som nyfødt, nyskabt, som nysopstanden. Jeg glemmer det aldrig, synet, der slog mig som lynet, af dig der i modlys.